Man føler sig lige lidt bedre. Ikke end andre, men bare sådan et bedre selv, når man er sådan færdig med en arbejdsdag. Jeg hedder Marius, og jeg er 21, og jeg arbejder for Amnesty International som facer på Aftenholdet. Det giver kæmpe tro på menneskeheden, når folk siger ja til at være medlem af Amnesty. Så er verden ikke så ond længere. Jeg hedder Olga, og jeg er 20 år, og jeg arbejder hos Amnesty International som facer på dagsholdet. Jeg kan godt lide at snakke om samtykke, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi lærer hinandens grænser at kende. Altså, jeg synes jo, det fedeste ved at arbejde i Amnesty, det er, at man gør en forskel. Og det er sådan også den ultimative grund til at starte. Man ligesom forandrer andre menneskers liv, men ens eget liv bliver også forandret, fordi man får et helt andet indtryk af, hvilke privilegier man har. Det virker rigtigt. Og hvor meget man skal kæmpe for dem. Sammenholdet i Amnesty, det er mega godt. Der er hele tiden positive vibes og god stemning. Og både Aftenhold og Dagshold snakker sammen på kryds og tværs, når vi lige møder hinanden. Det er også fedt det der med, at man kan give hinanden gode råd. Ja. Så vi ligesom bare hjælper hinanden, fordi vi alle sammen synes, det er vigtigt. Ja, der er ikke rigtig noget konkurrence i det, ligesom der er på mange andre arbejdspladser. Man vender sig også meget til sådan, at snakke med mange forskellige slags mennesker. Ja. Så jeg tror, alle vokser i en eller anden grad, mens de er her. Ja, det virker rigtigt.